I første omgang vil jeg give ordet til Mads Melby, som vil sige noget om, vil jeg gætte på noget om forskningspotentialer. Derefter vil Søren Holm sige noget om de værdier, der er i spil her, om det dilemma, som jeg også har opregnet. Noget om det informerede samtykke og borgerbeskyttelsen. Første omgang, værsgo. Velkommen til dig, Mads. Tak skal du have, og tak for invitationen til en meget, meget spændende dag og en meget vigtig dag. Jeg har så fået til opgave at først fortælle noget om potentialerne inden for dansk sundhedsforskning, og så sætte det i relation til patientens også forventninger om, hvad der ligesom kan være af fordele for patienten her. Og så vil jeg kigge på traditionelle krav om samtykke og i hvilket omfang det kan være en udfordring for det, vi går og laver, ikke mindst inden for registerforskningen. Og endelig vil jeg slutte med en beslutning, der netop er taget af ministerrådet i EU, omkring hvordan de ser på beskyttelse af persondata. Se, det er sådan, at sundhedsforskning i Danmark er unik. Og hvorfor er den det? Ja, sådan helt bredt kan man sige, det er fordi, den bygger på den danske samfundsmodel, hvor vi har bygget op et samvær, hvor vi ligesom forventer at få en god behandling af det offentlige, ligegyldigt hvem vi er, og han har sagt, hvilken uddannelse og det hele taget status i samfundet vi har. Det har resulteret i opbygningen af en af verdens mest værdifulde forskningsinfrastrukturer, og det tror jeg, vi alle kan være enige om, og det er i hvert fald noget, jeg vil prøve at komme lidt mere ind på lidt senere her. Den her opbygning har kostet befolkningen masser af milliarder af kroner. Forestil jer, hvor mange der har siddet og kigget al form for information ind ude i kommuner, på hospitaler, alle mulige steder. Alle de mennesker har været involveret i at bygge den her fantastiske forskningsinfrastruktur op. Traditionen med at registrere i Danmark er helt unik også. Den går flere hundrede år tilbage med hensyn til fødselsjournaler og kirkebøger. Men allerede i 1943 fik vi et verdenskendt cancerregister, som er og betragtes for at være det mest komplette i verden, selv i dag. De her register, som altså ikke er fra i går, men mange år gamle, de gør, at vi kan følge den enkelte fra man dør til, fra fødes til man dør, og at vi kan følge sygdommen gennem flere generationer. Vi arbejder med millioner af personer, og det gør, at ikke blot vi som forskere, men også politikerne, kigger på vores resultater, fordi der er sikkerhed for i et meget stort omfang, at det, som vi kom frem til, også er rigtigt. Vi fik i 1968 CPR-nummeret, og det gjorde vi på grund af vores kildeskats indførelse, og det har været fantastisk. Ikke blot, fordi vi ikke behøver at sidde og kæmpe med vores skalblanket hvert år, men fordi, at vi til det her CPR-nummer linker al form for information. Jeg har bare listet nogle af de her ting op. Så vi kan, som I kan se, følge det enkelte individ via alle de her data. Og senest er vi ved at opbygge laboratoriesvar fra landet, så man også får de her informationer ind i de her mulige databaser for forskerne. Det er vi jo ikke bare i Danmark klar over det her. Det er noget, som verden har fundet ud af, at Danmark er unik. Og her er så tre artikler fra Science, et af verdens bedste tidsskrifter, som omtaler den her form for forskning, som blandt andet i titler med som When an entire country is a cohort, eller Science Gold Mine, eller The Epidemiologist Dream Denmark. Hvad er det så, der er så unikt? Ja, det er først og fremmest, at vi alle er med, og vi derved undgår det så ødelæggende selektionsbias. Vi har et CPR-nummer, der entydigt forbinder alle disse data, også helt unikt. Vi har mange registre, og vi har haft dem i mange år, og det gør, at vi kan studere livsforløb bedre end nogen anden i hele verden. Vi kan følge det enkelte vid fra det fødes til det dør,
Der er ingen selektion, og vi kan dermed studere for eksempel lægemidlers påvirkning, langtidspåvirkninger, andre virkninger, end de måske var sat i verden for at have. Vi kan også studere, om de faktisk virker, som, som lægemiddelindustrien siger, de gør. Vi kan se, hvem det virker på, og hvem det ikke virker på, og mange, mange andre ting. Og så har vi de biologiske prøver, og de er jo samlet ind sådan helt tilfældigt, kan man sige. Det vil sige, de er ikke samlet ind på bestemte tidspunkter igennem livet, men de er samlet ind, når patienten nu får taget en blodprøve. Men de gør, at vi kan studere, hvad der sker i det enkelte individ. Vi kan studere biomarkører for sygdom. Vi kan studere, hvilken genetisk konstitution man har. Og jeg ved godt, at det er etisk råd meget optaget i dag, og mange andre, det her med genetikken. Det er vigtigt at huske på, at vores genetiske kode er mere end 90% den, grisen har. Og derfor er den i sig selv ikke så interessant, som mange gerne vil gøre den til. Det er faktisk, hvad der er tændt eller ikke tændt af den her genetiske kode, som er interessant. Og det er faktisk alt det, mange vi forskere laver på den anden side af den genetiske kode, nemlig at studere metabolomet eller proteomet eller det, der hedder RNA. Altså det er nogle af de ting i vores blod, som også er slaget om, hvad der lige nu er aktivt i os og hvad der betyder noget for os. Og det er det, jeg kalder de funktionelle analyser. De biologiske materialer har vi jo haft samlet ind i mange, mange år i de patologiske afdelinger for eksempel, og de har været brugt udbredt i dansk forskning. På det seneste er der så sket det, ikke bare i Danmark, men internationalt, at biobanker skyder op overalt, ikke mindst i Europa og i USA, men også i Fjernøsten, hvor man bygger kæmpe store kollektioner op. Og her er vi faktisk ikke så meget foran, som mange går og tror. Der er mange andre steder, hvor man har bygget kæmpe biobanker op. Men det, der gør os unik, det er, at vi kan koble den biologiske prøve bag en patient med information, som går mange år bagud i tid. Og vi kan følge den enkelte patient frem i tid, uden at skulle kontakte vedkommende igen. En af de store kollektioner i Danmark er i Danmarks Nationale Biobank, og det er ubetinget den absolut største, vi har. Den bygger på tre ben, nemlig en fysisk biobank på Statens Serum Institut, hvor I dag har en blodprøve eller en biologisk prøve for 3 millioner danskere i alt 6 millioner prøver. Vi har så også i det her initiativ med støtte fra infrastrukturpuljen i staten og nogle private fonde, Novo Nordisk-fonden og Lundbeck-fonden, bygget et biobankregister op, hvor vi kobler information fra de store biobanker rundt omkring i Danmark og tager personen bag den her biologiske prøve og kobler op, hvordan er det gået, den her person. Det her register indeholder nu information på mere end 16 millioner prøver fra 5 millioner danskere. Og hvad er det, der er så godt ved det? Ja, det er, at hvis man går ind på en hjemmeside som den her over den danske nationale biobank, så kan man klikke ind på biobankregisteret som forsker. Og så kan man spørge, om der i Danmark findes lige præcis de biologiske prøver, vi vil gerne have til vores projekt. Den her tilgang til den information kan man få bare ved at gå på nettet. Det er selvfølgelig ikke identificerbart. Det her det er totalt anonymt. Men det hjælper forskerne til at vide, hvilket materiale der er til rådighed. Og hvis man for eksempel er interesseret i kræftforskning, og specielt er interesseret i at se på tidlige tegn på, en kræft er under udvikling. Det vil sige, at biomarkører lang tid før, at patienten er diagnostiseret med kræft. Ja, så kan man gå ind igen i det her register og spørge, findes der blodprøver? For eksempel 5 år før patienten har fået den her kræftsygdom. Det er blodprøver, man ikke kan få noget andet sted i denne verden. Det er blodprøver, som i den grad er værdifulde for forskningen. Fordi det er jo det, vi skal frem til. Vi skal stille diagnosen meget tidligere. Vi skal gerne kunne stille diagnosen, før de faktisk er egentlig kræftsygdom. Et eksempel er her. En gruppe fra Stanford University har lige præcis i år publiceret, at de har fundet en metode, hvor de via en blodanalyse kan sige, om en patient har kræft eller ej. Foreløbig
virker den her metode på 8 kræftformer. Og så står det der. Det er jo fint nok, men vi ved godt, at personen har kræft, fordi det er han jo blevet diagnosticeret med. Men ved et samarbejde med danske forskere og danske biobanker, vil de her forskere være i stand til at få blodprøver, før kræften var diagnosticeret. Og så kan de undersøge, om deres test er så følsom, at den kan sladre, om den her kræftpatient er på vej til at få kræft, år før, at vi som læger ved det. Et andet eksempel på noget af det, der er unikt i Danmark, er vores børnevaccinationsregister. Det er jo de danske læger, familielægen, den praktiserende læge, der vaccinerer børnene. Og de sender så en regning til det offentlige, og det er på baggrund af det her system, at vi har bygget et nationalt vaccinationsregister op for børnevaccinationerne. Og det er også helt unikt, fordi det er så gammelt. Og hvad har det været brugt til? Ja, det har blandt andet været brugt til at kigge på den fremsatte hypotese, der var om, at MFR-vaccinen gav autisme, og som har givet anledning til, at mange grupper rundt omkring har troet på det her, og ligesom meldt sig ud, de vil ikke have, deres barn bliver vaccineret, og vi har fået små epidemier af mæslingevaccinen, der har givet også bivirkninger til de her børn. Hele historien er gammel. Den gik på, at man lavede et case-kontrol-studie, hvor man simpelthen interviewede folk, der havde fået autistiske børn, og som kontrolgruppe. Og det er altid desværre sådan, at case-kontrol-studier er altså ikke af det gode, fordi case-gruppen altid husker anderledes end kontrolgruppen, og det giver ofte et bias, og det har det så også gjort i det her tilfælde. Og der var samtidig nogle artikler i Lancet af en professor, der hedder Wakefield, som viste sig at være fraud sidenhen. Lancet langt om længe trak alle de her artikler tilbage. Vi publicerede et artikel, hvor vi brugte hele befolkningen. Ingen var ligesom eksploderet. Alle børn var med, hvor vi vidste præcis, hvornår børnene fik deres MFR-vaccination, og hvem der udviklede autisme. Og det er desværre sådan, kan man sige, at man får MFR-vaccinationen nogenlunde på det samme tidspunkt, som børnene får autisme, dem der får det. Og derfor er det ikke altså ualmindeligt, og det er også nemt at forstå, at nogle forældre vil forbinde vaccinen med autismen. Og det kræver nogle helt specielle databaser at kunne afklare den her fremsatte hypotese og sige, at den er ikke sand. En anden historie er poliovaccinen. Det var sådan, at os, der er så gamle, at vi har fået poliovaccinen, har skulle gå, faktisk at være bange for, at vi udviklede kræft. Fordi vi fik den med en... den her vaccine, det blev dyrket på nyre abe, celler fra, ja, fra nyren fra aber. Og det har siden vist sig, at der var et dyrevirus i de her kulturer, der hedder SV40. Det her virus kan give kræft hos dyrene. Og ingen vidste, om hundredvis af millioner mennesker verden over ville så også udvikle kræft, når de blev gamle. Igen, fordi vi har de her registre i Danmark, har vi været i stand til at sige, det sker ikke. Senest har vi jo haft flere influenzaepidemier, og vi havde en udfordring her i 2009, hvor vi blev nødt til at lave en ny kombinationsvaccine for influenza for at klare den her epidemi. Og der havde vi en stor diskussion, om vi kunne vaccinere de gravide eller ej, for vi kendte ikke effekterne i de gravide kvinder. Så vi var noget restriktive i Danmark med at gøre det. Andre var lidt hurtigere med bare at vaccinere de gravide. Men det, vi gjorde i Danmark meget, meget hurtigt, det var, lige snart vi kunne, og vi havde talt på det, så analyserede vi, om det var safe for de her børn, der blev født, at deres mødre var blevet vaccineret med den her nye influenza-vaccine, og det var det, viste sig. Og det vil sige, nu ved vi, den kan vi bruge fremadrettet. Senest har vi arbejdet meget med HPV-vaccinen og publiceret i Danmark mange studier omkring dens effekter. En meget, meget vigtig vaccine. Den første forebyggelse mod cancer som en vaccine. Og den er indtil videre, som det ser ud, på de store registerstudier, safe. Et andet eksempel, når man bruger vaccinerne, ja, det er her. Alt er jo ikke safe. Desværre. Så MFR-vaccinen er en svækket levende vaccine, som det hedder. Og det gør, at nogle børn, og det kan I se her i de første 2 uger, kan få feberkramper.
Og dem af jer, der har børn, der har fået feberkramper, vi ved, at det ikke er ganske, det er ganske uhyggeligt at se det her. Jeg har selv sådan et barn. Så de første 2 uger kan man have en forøget risiko for feberkramper. Det har vi udfordret ved at spørge, kunne vi forudsige, hvem det er af de her børn, der får feberkramperne? Og igen har vi udnyttet de helt unikke muligheder i Danmark. Først så har vi gået ind i Landspatientregisteret og fundet de børn, der får feberkramper, og dem har vi så koblet med biobankregisteret og set, om der var biologiske prøver i biobankregisteret på børn, der har fået feberkramper. Og så sagde vi til det her register, find 1.000 børn med feberkramper, som er optrådt lige efter de første 14 dage efter MFR-vaccinen. Find 1.000 andre børn med feberkramper, som er urelateret til MFR-vaccinen, og så find 4.000 kontrolbørn. Og så har vi lavet et meget stort genetisk studie for at kigge på genvarianter af det her, og fundet nogle meget, meget spændende varianter. Og det her studie er faktisk blevet utroligt lovprist overalt. I kan se her, der er en leder nederst i Nature Genetics fra den her måned, hvor arbejdet kom. The study by Fenstra et al. Embodies this mission demonstrating the value of public health initiatives and national registries in addressing very specific questions of importance of individuals and society. This study is a key first step and is likely to prove transformational. Det er sådan, den internationale miljø ser på dansk forskning. Sådan et studie og sådan nogle materialer kan man ikke finde andre steder. Lad mig tage et helt andet eksempel. Der er jo ung læge, der lærte jeg, at fik man en tidlig første fødsel, eller fik man mange børn, ja, så reducerede det som en kvinde ens risiko for at få brystkræft. Situationen er lidt anderledes, og det er lidt specielt slide det her. Men hvis man ser på gruppen her 20-24 år, det er en kvinde, og heroppe et, som aldrig har fået børn. Nu får hun et barn. Det reducerer hendes brystkræftrisiko resten af livet med 10%. Nu har hun et og får et mere, så får hun 10% mere reduktion. Og nu har hun to og får et mere, så får hun mere end 10, eller i hvert fald 10% reduktion yderligere, og så fremdeles. Hvis man er ældre, så kan man få et helt fodboldhold, og det gør ingen forskel. Men det, der selvfølgelig er interessant for os forskere, det er, der er altså noget ved den her graviditet, som virkelig kan reducere brystkræft forekomsten blandt danske kvinder, eller blandt kvinder i almindelighed. Hvad er det? Er det bare det, at man bliver gravid? Er det et langt forløb, eller er det en bestemt uge? Og der har vi så igen udnyttet noget helt unikt, ingen andre kan, anden end måske de nordiske lande som Norge og Sverige. Vi har udnyttet i samarbejde med Norge, som vi fik med her. Vi tog hele populationen i Danmark, hele populationen i Norge, og så fulgte vi dem frem i tid, de her kvinder. Vi ved, hvornår de føder deres børn, og hvem der eventuelt udvikler brystkræft. Men vi ved også, hvor længe de har været gravide, for vi har også et register over provokerede aborter. Og det vil sige, at vi ved, om en kvinde har været gravid i 8 uger, 10 uger, 12 uger, og så derefter ikke, eller hun har født sit barn i uge 20, eller 22, eller 24. Og på den måde, så kan man lave det her slide. Det første hug her, det er bare usikkerhed på tallene. Men det sidste hug, det er det reelle. Vi har altså lavet studiet på 100 millioner personår med 80.000 udfald af brystkræft, og vist, at den her beskyttende effekt, den indtræder fra en bestemt graviditetsuge til den næste. Så det hele foregår i en graviditetsuge. Vi snakker om den hyppigste kræftform hos kvinder på verdensplan. Hvis forskerne med den her nye viden er i stand til at finde ud af, hvad det er, en graviditet reducerer med, hvad er det for noget, og vi kan finde ud af det, og måske ligefrem gøre det til et middel, ja, så er vi i stand til at forebygge brystkræft i et eller andet omfang. Og det gør vi nu blandt andet ved at analysere 10.000 vis af analytter i blodet i ugen før og ugen efter, ved hjælp af alle de her blodprøver fra den nationale biobank. Lægemiddelstatistikregisteret er endnu et internationalt kendt register, fordi alle er med. Når alle er med, så er det faktisk sådan, og det har vi set mere og mere internationalt,
at man er begyndt at acceptere dansk forskning, som om det var et randomiseret klinisk forsøg. Det lyder lidt mærkeligt. Men når det er sådan, så er det fordi netop alle er med, og vi har meget detaljeret information om alle. Det vil sige, at vi kan sætte alt andet end lige, end det, at man får et lægemiddel i en, om I vil, kontrol- og casegruppe, hvis det var det, men det er ikke sådan, vi ser på det, men det er måske sådan, I tænker på det. Og ved at gøre det, så er vi så tæt på at være på det randomiserede kliniske forsøg, at de studier, der kommer fra Danmark, fra de her databaser, fordi alle er med, og fordi der ikke er nogen, der ikke er med, og dermed sætter tvivl ved resultatet, at så bruger man det til at rekommendere på baggrund af. En af de grupper, som selvfølgelig er meget, meget aktuelle her, det er de gravide kvinder, der tager lægemidler, fordi dem kan vi ikke lave kliniske forsøg hos. Men de tager jo selvfølgelig lægemidler, fordi de kan blive syge. De små børn, det samme. Og der er det altså sådan, at med de studier, eller de muligheder, vi har i Danmark, der er vi i stand til at svare på, at de her lægemidler safe eller ej for børnene. Og der vil I se masser af eksempler på, at dansk forskning har været inde og været førende på at sige ja eller nej til de her ting. Her er nogle andre eksempler på, hvad dansk forskning har gjort på det område. Vi har fundet ud af, at et middel mod hjertesygdom faktisk virker utroligt mod Parkinson. Altså en ny indikation for det allerede licenseret stof. I stedet for, at man nu bruger i farmaindustrien 1 milliard for at få et nyt stof på markedet, så har vi allerede et stof på markedet, som forskerne kan sige, det kan lige pludselig også bruge til Parkinson. Vi har kigget på medicin mod samme sygdom. Der er utrolig meget medicin, som kommer frem, som ikke er testet op mod hinanden, og hvor lægerne ikke ved, om det er det ene eller det andet stof, der er det bedste. Det kan de her registre svare på. Vi finder så også en gang imellem noget, som vi jo ikke er så glade for, nemlig for her Digitalis, et præparat, som når mændene tager det også for øget bryster og sådan noget, det giver altså en øget risiko for brystkræft. Og så har vi vist en lang række lægemidler, hvordan de virker hos den gravide kvinde og det lille og fosteret. Men det kan jo også bruges fremadrettet, og det er her, vi så snakker, hvad kommer lige i morgen. Det gør personlig medicin, altså det forhold, at medicin ikke virker på os alle, selvom vi har samme sygdom, men kun på nogle af os og ikke på andre. Og de, det ikke virker på, skal så have en anden behandling. Det kan vi studere meget nøje, om det her lægeviden virker, og hvem det ikke virker på. Og så kan vi gå i biobanken med den viden, og så trække blodprøver ud på de syge og de raske, efter de har fået behandling, og se på, hvorfor virker det her lægemiddel hos de her, det virkede hos, og hvorfor virker det ikke hos dem, det ikke virker hos. Igen noget, som meget få andre overhovedet kan. Med de her store materialer kan vi gå et skridt videre. Jeg kalder det 1 million FIVAs, og det er sådan lidt nørdet. Men det i grunden er, det her studie, det er, at man kan tage, jeg skal måske sige først, at forskeren, der arbejder med dyr, har i mange år brugt det, der hedder knock-out-mus. Det vil sige, de kender koden på en mus, og så tager de det gen, de er interesseret i, fordi de ved ikke, hvad det gen gør. Og så slukker de lyset for det gen, så det ikke virker i musen. Så det er et knock-out-gen, siger man. Det er en knock-out-mus lige for det gen. Det er fantastisk, fordi det, for eksempel så kan man slukke det her gen i en mus, og så pludselig så bliver musen fra at være brun, hvid, så er det åbenbart noget, der har med farven på pelsen at gøre. Vi danskere og folk i verden, vi har også slukket gener alle sammen, og de er forskellige hos os. Men hvis man nu tager det materiale, der er i en national biobank, og tager 1 million danskere ud og genotyper dem, deres gener, vi sekventerer dem ikke, vi genotyper dem. Det er nok. Så vil vi være i stand til at se for eksempel, at 800 af de her har et gen, der er slukket, mens alle de andre har det tændt. Og så kan vi gå ned i den her rigdom af vores databaser, vi har, og se på, hvad er det præcis, det her gen koder for hos os, og lære mere om det gens betydning. Det er noget, som andre slet ikke kan. Og det er en måde meget hurtigt at komme videre på. Og der skal I så forstå,
og jeg hørte tit misforstået, at jamen, nu har jeg den her genetiske kondition, hvorfor skal jeg vide det 15-20 år, før jeg nu kommer ned med den her sygdom? Jo, det skal man vide, fordi det kan man gøre noget ved. Der er mange eksempler nu på, at når vi ved, at et gen har den og den betydning, så har vi videre studeret, hvad det gen det producerer i kroppen for meget af eller for lidt af. Og så kan vi give de patienter, der har den her genetiske sammensætning, det de mangler, eller tage det fra, de har for meget af. Så der er meget at gøre ved at vide, hvilken genetisk sammensætning man har. Det ultimative, det er noget, som man i USA gør meget, men kun inden for små altså hospitalsområder. Det er, at man siger, at vi vil da bruge alle de her data på erfaringer, vi har gjort os igennem mange år ved at behandle patienter, til fremadrettet at gøre behandlingen for patienterne i fremtiden bedre. A patient like mine. Altså en intelligent søgemaskine, som har al den information inde i sig. Og nu sidder jeg som læge foran en patient. Jeg ved ikke helt, hvad han fejler, men han har de symptomer, han har de laboratorieværdier. Han har måske den genetiske sammensætning. Det putter vi ind i maskinen, og ud kommer 15 patienter, som bliver behandlet med det her, eller som har samme profil som den her, man sidder foran. Og her er de diagnoser, de fik. Det kan hjælpe til meget hurtigere diagnostik af den patient, jeg sidder foran, og bedre behandling. Men det er klart, at der er nogle udfordringer til lige præcis den her type forskning. Og der var nogle af de tidligere også inde på det her. Jeg tror, noget af det absolut vigtigste med at arbejde med de her data, det er kommunikation i forhold til befolkningen. Vi skal først fortælle dem, og de skal virkelig forstå, at det enkelte individ interesserer os ikke. Vi studerer sammenhængen, fordi vi forbedrer forebyggelsen og behandlingen af sygdomme. Vi snager ikke. Vi skal være meget bedre i forhold til befolkningen til at formidle den enorme nyttede værdi, der er at fortsætte og fortsat have de muligheder at arbejde med de her data på. Så skal vi, og det er også en udfordring, fordi de her datamængder bliver så meget større, end de allerede er i dag. Vi skal opveje det her med, at vi skal sikre gode arbejdsvilkår for forskerne, og samtidig sikre nogle meget klare sikkerhedsforanstaltninger. Og det gør, at vi ikke fremadrettet vil kunne gøre tingene lige så frit, som vi har gjort tidligere. Allerede nu er der jo skræmmet gevaldigt op. Og mange af jer vil vide, at skal man arbejde på sundhedsdata i dag, ja, så er det meget, så er reglen, at man ikke får data ud med CPR-nummer. Det er undtagelsen. Man skal arbejde bag muren, og der kan man arbejde på krypterede data, store datamængder. Men man kan altså ikke få de her databaser ud med CPR-nummer, som man kunne i gamle dage. Det skal man selvfølgelig stadig kunne, hvis man skal lave kliniske forsøg på patienterne, eller man skal have en biologisk prøve fra den, og sådan nogle ting. Men det skal der ansøges om, og der skal være god begrundelse for det. De meget omfattende datamængder præsenterer i sig selv et problem, fordi det er noget med opbevaring og data og datasikkerhed og så videre, som mange af os interesseret for for øjeblikket. Og derfor arbejdes der også på at tale om egentlig certificerede miljøer. Jeg har altid godt kunne lide det her, at forskningen skal være fri, at alle skal kunne arbejde ligegyldigt, hvor man sidder. I gamle dage skulle man overhovedet for at arbejde med demografiske data, tage sin cykel, hvis man boede i København, og køre ind på Danmarks Statistik, eller også skulle man flyve fra Aalborg til København og sidde i Danmarks Statistik og arbejde med data. Det skal man ikke mere, fordi der er forskermaskiner både i Danmarks Statistik og på Statens Serum Institut, så man kan sidde hjemme og arbejde på mange af de her data. Men der vil være dataanalyser, som vil være så store, at vi kan forestille os, at det kun vil foregå i helt specielle certificerede miljøer. Og så skal vi lære at selvfølgelig takle de mange nye informationer, og det har der også været nogle andre inde på tidligere. Hvad betyder de her informationer? Og den genetiske kode er selvfølgelig en af dem, men som sagt, jeg har berørt, at det, der kommer efter, også bliver vigtigt. Og jeg tror lige så godt, vi kan indstille os på, at vi kan ikke stoppe udviklingen. Altså vi får, hvis vi skal have en god behandling også fremad, og vi skal forstå det her med personlig medicin, vi får en dag en chip
ligesom vi har på vores dankort en anden chip. Og den her chip, den vil have den genetiske kode. Hvis det var sådan, at vi ændrede de forhold, vi har i dag, og krævede informeret samtykke, ville det være en stor udfordring for dansk forskning. Stort set alle studier ville lide under selektionsbias, og det vil betyde dårlig kvalitet af datamaterialet. I nogle tilfælde vil det i stedet medføre, at vi vil få forkerte resultater. Men det, jeg tror er allervigtigst her, det er, at det vil skabe en ødelæggende tvivl om datakvaliteten. Så det internationale samfund vil miste tilliden til, at disse data var valide. De var næsten som et clinical trial, og de vil ikke mere turde agere på dem, som de gør i dag. Så tvivlen tror jeg faktisk er den værste. Og så er det jo sådan, at de døde kan ikke svare, og de syge og de svageste har masser af andet end tænke på, og får ikke afgivet samtykke, selvom de ikke har noget mod forskningen. Hvor viden om sundhed og sygdom hos samfundets svagest stillede, syge og døde, ville være invalid. Og så er der nogle af os, der husker historien om forskerbeskyttelse. For tidligere var der en mulighed for at afkrydse på flyttebanketten, at man gerne ville have forskerbeskyttelse. Ordet beskyttelse mod en forsker, synes jeg er interessant i sig selv. Det medførte, at 10% på kort tid satte kryds i den rubrik, og vi stod med et kæmpe problem i Danmark. For mange af disse havde jo selvfølgelig ikke noget mod forskning. Det, de tænkte på, det var det der med at blive kaldt op i ulvetimen, hvor børnene er sultne, og man står og laver mad, og så kommer der en og spørger, om man har brugt den og den hårtør, eller hvad ved jeg. Alle de her pure undersøgelser, som vi bliver ringet op på det mest ukristelige tidspunkt. Men det var et ødelæggende bias, der ellers var blevet introduceret. De socialt udsatte grupper, unge og skilsmisser, det er jo dem, der flytter. Lige pludselig fik man et selekteret cifra i vores registerforskning. Selektion er invaliderende. Jeg har været inde på det med MFR-vaccinen og autisme. En anden historie, og meget oplagt, er abort og den efterfølgende risiko for brystkræft. Det var nemlig sådan, at det bryst, som aldrig nogensinde har skulle give mælk, det er umodent. Og der var nogen, der stillede det forslag, at når man så bliver gravid, så kommer der flere celler i brystet, og inden de bliver modne, de her celler, så er de stadigvæk umodne. Og det vil sige, en gravid, der har været gravid nogle få uger og får en provokeret abort, hun havde endnu flere umodne celler i brystet, og så ville hun måske faktisk have en større risiko for at få brystkræft. Man lavede sådan nogle case-kontrolstudier, hvor man interviewede kvinder med brystkræft og nogen uden, og så spurgte man brystkræftramte kvinde, har du haft en provokeret abort? Og det vil hun selvfølgelig gerne sige ja til, hvis hun har, fordi hun vil gerne deltage og finde ud af, hvorfor hun har fået den her brystkræft. Men kvinden, som er kontrolkvinde her, tænker, den her unge mand, hvorfor skal han vide det? Jeg har ikke engang fortalt min egen mand, at jeg fik den her provokeret abort. Og dermed introducerede man et bias lige der. Og der var på det tidspunkt, da vi kom ind i billedet, 25 case-kontrolstudier, som var samlet i et stort meta-analyse, som viste, at der var forøget risiko for brystkræft. Og det har fået lidt under halvdelen af de amerikanske stater til at tvinge deres læger til at sige, inden de lavede en provokeret abort på en kvinde, det vil vi godt, men du får en øget risiko for brystkræft. Så lavede vi i Danmark et studie, hvor vi fulgte alle kvinder frem, havde alle, uden nogen var ude. Frem i tid, vi vidste, hvornår de fik deres provokeret abort, dem der fik det, og hvornår de eventuelt fik deres brystkræft. Risikoen er 1,00. Der er absolut intet. Det viser noget om, hvad det er for nogle sager, man har med at gøre, når folk melder sig ud. Jeg bliver nødt til at springe lidt i tiden her. Jeg vil bare sige, at hvis man laver sådan nogle studier i USA, inviterer folk ind, så er det 16%, der siger ja tak til at deltage. Så I kan nok forstå, her har vi et kæmpe problem. Det vil sige, at alle de andre har sagt nej. Hvorfor har de sagt nej? Og så kommer jeg til EU, og det der skete den 5. december, det er i den her måned, tidligere den her måned, der havde nemlig EU's ministerråd den her sag oppe. Siden 1968 har vi haft en undtagelse i Danmark, kan man sige. Vi har haft helt specielle vilkår.
Man har nu i EU's ministerråd besluttet, at man ikke vil samordne de her ting i EU, men man fortsat vil acceptere, at registerforskningen skal undtages fra informeret samtykke. Det har EU's ministerråd besluttet. Så har man samtidig besluttet, at man understreger betydning af de rette sikkerhedsforanstaltninger. Så er det sikkerheden, vi skal kigge på. Og så har jeg så nogle personlige afsluttende bemærkninger. Jeg håber, at nogen forstår, at den her sundhedsdataforskning i Danmark har utrolig stor værdi, ikke bare for os, men helt internationalt. Og derfor mener jeg, at det er vigtigt at holde frem, at nytteetikken vejer tungt her. Og så vil jeg også sige, selvom jeg hører meget andet, at jeg kender ingen eksempler på forskeres datamisbrug med skadelige virkninger for personer til følge. Jeg synes derimod, det er et etisk problem at suboptimere de muligheder, vi har i Danmark for at forbedre forebyggelse og behandling. Og så synes jeg også, at den danske model den bygger på, at alle bidrager. Skal man kunne tjekke ud af dette fællesskab, og dermed devaluere kvaliteten af den forskning, vi alle er afhængige af, skal give os alle optimal forebyggelse og behandling i fremtiden. Og jeg slutter med et quote. A modest proposal, a real estate proposal. So Mr. Big Thinker has a way out. The US should dump, og det er en omtale af den nationale fødselskort i USA, som aldrig bliver til noget nu, men vi har lavet en i Danmark. The US should dump the National Children's Study and instead buy Denmark. I'm talking the whole country. The advantages should be obvious. The Danes already have successful 100,000 baby cohort plus, pay attention here, US, a system of health and death registries that allows complete lifetime follow-up of the cohort at virtually no added expense. Denmark provides everything an epidemiologist could ask for, and the US could stop banging its head against the wall. Where does the US find the cash? Still Florida. Tak skal I have.